starving me. Ding! Sut mine nærboller. Jamen, jeg vil gerne spørge, om du har noget i Nordea-creme, som jeg gerne kan tilbyde dig. Ja, du sut mine nærboller for helvede. Hey Butler, jeg vil gerne vide, om ved du, hvem der har ringet til mig? Jeg kunne ikke rigtig spore det var nærsutteren, der godt vil slutte nogle nærboller. Hey, prøv at høre her. Jeg kommer lige om lidt, fordi jeg vil sgu gerne lige prøve. Men hvis vi kan gøre det stille, så kan vi måske prøve det lidt. Det kan man overhovedet ikke gøre det. Jeg venter. Sut mine nærboller. Tag min telefon. Hvad er det? Han slår ham bevidst. Anhold svinet. Shit. Han er gevær på det. Hvor er min Tintin-ulv? Hvor er Perry? Jeg nakker det. Her! Wow! Taber! Skynd op, kælling! Hvor er han? Hvor er han, det fede svin? Jeg må nå at finde den nære. Hvorfor gjorde du det? Der er han. For helvede, dit fucking lede fucking svin, mand. Fandme blive spærret i ansigtet. Jeg vil også gerne være med i ansigtet, men det skal bare være en ordentlig klat, fordi det er ikke det der flyvende pis. Det var så træls sidste gang. Det kunne jeg ikke vaske af. Det var så træls. Så træls. Du er pissegrim. Følg med mig. Shit, man. Nu når jeg fandme Skal jeg ikke den fandme... der. Nej! Jeg skal slå en skid! Godt, du slog en skid. Godt lavet. Hvad fanden laver du? Tintin!